hedder Kai. Og du kommer fra? Burma. Du går på sprog og praktik? Ja, det er jeg. Og jeg lærer mig med skriftlig og læse og forstå og mere dansk. Og mere dansk. Ja. Og når du er færdig her, så skal du på grundforløb? Ja. På Social- og Sundhedsskole? Ja. Har du nogen uddannelse fra dit hjemland? Nej, det har jeg ikke. Jeg har aldrig gået i skole i vores hjemland. Derfor jeg synes, Danmark er et meget spændende land. Fordi jeg kan ikke gå i skole mere, og jeg kan tage uddannelse. Jeg er meget glad for Danmark. Har du nogen børn? Ja, jeg har 2 små børn, og de går i børnehave. De går i børnehave. Ja. Hvilket sprog taler dine børn? Der er mest dansk og lidt vores sprog. Ja. Det må da også være svært, hvis dine børn taler et andet sprog end dig. Ja, det er derfor, jeg vil lære mere dansk. Derfor jeg kommer også her i sprog og praktik. Fordi mine børn, nogle gange det er svært, jeg forstår ikke, de siger. Og det er også svært på mig. Og så jeg vil gerne selv løse mine problemer. Fordi jeg fik meget problemer fra kommunen, og det var til brevene. Ja, brevene. Ja, jeg kan ikke selv læse. Nej. Og jeg kan ikke selv løse de dem. Jeg vil ikke afhænge af de andre mere. Nej, du vil ikke være afhængig af de andre. Ja. Fordi jeg har helt mange gange, helt lang tid afhængig af de andre. Derfor jeg vil gerne selv løse dem. Du vil selv nå. Ja. Vil du anbefale sprog og praktik til andre? Ja, det vil jeg gerne. Hvis nogen I har tænkt selv til ligesom mig, I kan ikke selv løse problemer, eller I mangler mere sprog, I skal bare komme og lære mere skriftligt og læse og forstå og sprog. Det er meget dejligt sted. Her er meget god. Vi har en meget god lærer og hjælper. Og så vi har også en vejledning, og hun arbejder som hun hedder Elsebeth. Elsebeth er jeres vejleder. Ja, hun er meget sød, og hun kan hjælpe hele tiden.